Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit, ikke så fedt. Hun vil kæle, jeg vil knæle, så jeg ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Har lige haft en kærestedag. Okay. Ja, det var den værste dag. Hverdags bekymringer, som jeg ikke kunne tage mig af. Ønsker ikke at tage det slag. Hør, fik næsten hjerteslag, da hun sagde: jeg er ikke gay nok af mig selv. Og hvis det handlede om sex, kunne jeg gokke mig selv af. Troede jeg for den, hun havde brug for, forgudet mig. Mindede hende om dengang, at vi knippede uden for. Spurgte mig: hvorfor er du sexfixeret? Jeg sagde, sex fikser mere end at diskutere. Så lad os klippe til, at vi mister vejret. Hun blev visioneret, decideret, provokeret. Ja, det eskalerede, da hun sagde, jeg var usofistikeret. Primitiv med måden, jeg kommunikerede. Sagde til hende: kvinde, jeg er ustimuleret. Det kunne have fungeret, men det er en smule kompliceret for. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit. Ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit. Ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Så jeg ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner. Jeg vil imponere. Brugte mine denarer. Nyrede penge fra far. På drinks, pina colada. Hun er hun hos mig, og vi sidder og snakker. Hun tænder endnu en af mine cigaretter. Spørger: hvad er vi? Det hele kollapser. Jeg tænkte, vi var knipkammerater. Jeg ved ikke, hvor vi starter. Men nu snakken så startede. Og hvorfor skal vi altid tale om, hvad der er galt, når vi sammen og har det godt? Er det plan? Er det her et parforhold? Det nu, jeg siger det til dig. Ingen af os ved, hvad vi er, eller ved, hvad vi ligner. Skal vi ikke vente med at finde problemer? I hvert fald til den ene er sikker. Du ved, hvad jeg mener. Lige nu vi sidder og stener, hvor vi to kunne dele. Vi to kunne snolle, vi kunne det hele. Vi to kunne holde, vi to kunne smile, vi to kunne bolle. Og I vil ikke være ubehøvlet, men er det ikke derfor, vi er her? Vi to skal slet ikke være kærester. Enten skal jeg virkelig mærke dig, eller også skal ringe til Clement Kjersgård. Diste nummer, hvis vi to skal ramme dine timezoner. Skal vi seriøst op med de her diskussioner? Når du skriger og råber, det hele går i skåner. Splinter og stumper. Det er misforstå mig. Jeg skal kigge på dig. Dit skimpe klods og tænke på dig indenunder. Det her går slet ikke i pikken på mig. Ingen boner. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit, ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit, ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Så jeg ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit, ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner. Hun vil tale, jeg vil knæle. Problemer væk, sker så tit, ikke så fedt. Kan vi komme videre? Hun vil kæle, jeg vil knæle. Så jeg ser mit snit skrider væk, kæreste shit. Her er bollevenner.